Dag, mit navn er Tage Jørgensen. Jeg er skovfod i Roskilde Amt. Jeg vil helst ikke deltage det der under min udsendelse. Det er... Vil du sige dit navn? Niels Pedersen. Han er spejderleder for Spireviberne. Er det ikke også rigtigt? Jo. Vi hygger os rigtig meget med de små drenge. Vi har det rigtig hyggeligt, når vi er på skovudflugt. Ude i... Hvad var det, den hed? Roskilde Skov. Det hedder faktisk Troldeskoven. Troldeskoven? Ja. Det er derfor, vi hører underlige lyde med den. Nej, det er bare mig. Ja, men jeg skulle reklamere for Roskilde Spejderunger. Spireviberne, de rocker. Den kan jeg også godt være med på. Vi hygger os rigtigt. Og der er udflugter i løbet af sommerferien. Vi tager på kanotur og fisketur. Og så tager vi på overlevelsestur ude i Roskilde Skov. Hvor vi, hvis vi arrangerer det sådan, at det bliver til vinter, så kommer vi til at bygge en iglo, hvor vi så skal overnatte sammen med alle de vilde dyr. Blandt andet ærerne. Det er et meget fantastisk dyr, især om vinteren. Det samler nødder og æggeskaller og dolke til spejderne. Er det ikke også rigtigt? Det her har vi et fantastisk billede af et æren. Vi synes, at vi vil godt fremstille sådan en t-shirt til alle jer, der kommer på sommerferieudflugten. Og fordi at der skal stå Spireviberne. Der kommer til at stå Spireviberne på ryggen. Så I kan se, at I har været med på vores lille udflugt her i sommerferien. De ben varmer, mand. Du er ikke let ben, Simon. Det er ikke Simon. Det er ikke Simon. Vi har det altså rigtig hyggeligt herude hos Spireviberne. Vi hygger os rigtig meget. Pip. Pip.